Så hvad så alle sammen, velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag, der skal jeg vise jer, hvordan man faktisk kan få gratis Robux. Så som I kan se, jeg har ikke særlig mange Robux, kun 251. Så alt det I skal gøre, det er at klikke heroppe, ny fanblad, så skriver jeg Robux.hub, så det er Robux Hub. Og Robux Hub. Så trykker man her, så kommer man herind, og I kan se her, free, og hvis man køber den til 10.000, så får man faktisk mange flere Robux end 10.000. Så lad os lige gøre det. Så skriver man sit username, og der er ikke noget med password eller noget, så der kan ikke ske noget. Bare lige info. Men I skal kun gøre det, hvis I har lyst. Men jeg vil nok sige, at det er virkelig værdi. Fordi, altså, free Robux, hvem vil ikke have free Robux? Så giver den mig lige en kode. Der er hele tiden en chat hernede. Så skal den lige gøre de der. Så har vi faktisk fået vores Robux. Så kan vi lige i Roblox. Så er vi inde i Roblox igen. Og som I så før, så var jeg inde i det der Robux Hub. Og jeg trykkede på 10.000, og jeg fik meget mere. Prøv lige at se. Hold nu op. Så jeg vil nok sige, prøv den her hack ud. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I så med på den her video. Husk at smide like og subscribe til min kanal. Hej hej.